Hej så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en video. I dag der står vi sammen med en helt ny gæst på kanalen, Sean. Velkommen til. Er du klar til fodboldvideo? Yes. Vil du lige forklare, hvem du er, og hvad du er god til? Jeg hedder Sean Feldlein. Jeg er fra Danmark, og jeg spiller fodbold hernede i Barcelona. Så det er fedt. Så ham her, det er et lille minitalent, så ham her, han bliver nok professionel om 10 år eller sådan lige. Er vi enige? Yes. Så husk lige, vi skal have en video om 10 år, når du spiller på Barcelona. Det lover jeg. Godt så. Ellers så viser vi den her video til ham. Yes. Det vi skal, det er simpelthen, at vi starter med at lave en crossbar challenge. Vi laver også lidt måske, hvor vi laver noget nille. Han er ret god til noget nille, så det er ikke specielt. Men måske jeg har en chance, hvem ved. Men jeg tænker, at vi får 5 skud hver. Den der rammer flest vinder. Er du klar? Du starter. Okay, jeg starter. Du starter. Første skud for sjovt. Close, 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 close. Klar. Når man er på rejse, så skifter på rejse. Det er i orden. Close også. Kan han? Han får den. High five på den. Andet skud for shorten. Et. Skal Mads gøre det, eller er det bare dead? Jeg gør det. Klar. Fuck. Kan vi lige lave en lille kick væk, og så har jeg en chance. Kick væk. Jeg så det ikke engang. Så står det 1-1. Og det vil sige, at vi har 2 skud tilbage. Hvem man vinder. Okay. Du kan jo komme foran, hvis du scorer. Du er bad. Du skal skrænde ud, hvis du skal chance for at spille lige. Jeg skal tabe til Mads. Jeg skal sgu ikke tabe til Mads. Det er jo en sjov. Tak for det. Hey! Jeg har stadig en skud her. Nej, du har brugt din 5 sjov desværre. Hvor er det for en kugle, Mirta? Hvad siger han? Han sidder på spørgsmål, som ikke er sådan. Sjoven, du tager første challenge. Ja, det må jeg sgu give dig. Hvad siger du til det? Er du tilfreds eller noget? Jeg synes, jeg havde en ret god start, men så gik det ret ned. Så skulle du spille så meget med at kigge væk, finde det, og så får du lige op. Ja, så jeg troede lige, at jeg var løbende. Det er du ikke. Du er ikke ham, jeg har på ryggen. Det er svært. Men i hvert fald, vi går videre til næste challenge. Anden challenge, det er simpelthen strafsparks-challenge, Sean. Tror du, du vinder der? Det håber jeg. Min fordel er, at jeg er lidt større end dig, men jeg tænker også, du er bedre til at sparke end mig. Det tror jeg ikke. Det tror jeg også. I hvert fald, vi tager 5 spark igen hver. Ham, der scorer flest gange, er vinderne af den her challenge. Og så har vi også lige 2-3 challenge bagefter, og så Sean, der lige skal vise nogle skills, hvad han kan finde ud af. Så i hvert fald, Sean, skal du starte? Skal du starte? Jeg starter. Okay, hvor mange får vi 3 spark? 5 skud. Første skud for mig. Jeg tænker bare, at vi sætter den stabilt op i højre hjørne. Eller, det ved jeg nu ikke. Hvor det fucking rigtigt. Jeg ved det ikke. Det er spændende. Boom. Er det højere op eller hvad? Hvad siger du, Mads? Nu er du bagud. Ja, der er 3 skud tilbage. 3 skud tilbage. Du fører 1-0. Jeg tænker bare, at det der bliver lidt forbi med... Det er sjovt. Det er ikke troligt. Elle står du bagud. Okay. Hvor var det dårligt. Men 2 skud tilbage. Sjovt for min enkel, så jeg må hellere skrue nu, eller så er det flot. Nå. Du kigger ikke. Okay. 2 skud til dig, 1 skud til mig. Vi står lige nu 2-2. Sjovt, prøv her, du har den her. Nej! Alright, vi mangler begge 2-1 skud. Vi står 2-2, det vil sige, at det er afgørende skud for mig og Sean. Så forhåbentlig scorer jeg nu, og Sean brænder, så lad os håbe det. Ush! Nej, vi fortsætter sådan, det er den næste, der skruer den anden, der brænder. Ja, ja. Vinder og taber. Whatever. Sjovne, hurtigt, hurtigt. Er du klar? Hvis du scorer sådan noget. Nej, det er bare den næste, der skruer den, der brænder. Så Sjovne har mulighed nu. Og den kommer! Og den ikke er sønder! Og på jorden!
Sidste chance kommer her. Sidste challenge, det bliver simpelthen en jonglerings challenge. Jeg tror, jeg er lidt presset på den front, fordi at det er sjovt, du er lidt bedre til mig, end mig hedder det. Men jeg tænker, at vi får bare et forsøg hver, så du fucker op efter tre, så du bare gør det for dig. Okay. Okay, super. En anden ting er også, gutter, at jeg har endelig fået subknap på Twitch. Er du excited? Jo, jeg er rigtig excited. Jeg er helt vildt. Præcis. Lige hans ord. Og det vil sige, at vi laver et vildt subgoal allerede til at starte med nu. Og ja, det er egentlig, at hvis jeg en dag rammer 500 subscribers på Twitch, så gør vi det, at en af de 500 subscribers laver vi en sub-giveaway med, at vinderen kommer simpelthen med på en rejse med mig og Johan til en station i Helsvild, om det egentlig vil se en fodboldkamp, eller om I vil ned og slappe af i varmen, et eller andet. Hør det? Husk at gå ind og subscribe. Præcis. Det er selvfølgelig ikke noget, man skal. Det er bare, hvis I føler for det, hvis I vil se min Twitch i forvejen, så er det en ting, I kan gøre. Og så har I selvfølgelig en chance for at vinde det. Og hvis vi selvfølgelig en dag rammer det. Det er svært at ramme det, men det var sindssygt. Så lad os komme ind til sidste challenge. Ja. Lad os gøre det. Yes. Lad os se, hvor mange kan lave. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, ja, fuck det der, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 33, 34, 35, 36, 37, 38, fuck mig, man. 42, 43, 44, 45, 46, 47, 50, 51, 52, 53, 54, 58, 72, 75. Okay, sjovt, det er fint. Væk med dig. Væk med dig, man. Væk med dig, det der. Det er fint. Okay, 75, det jeg skal slå. Sean failed lidt selv. Der var ikke nogen, der så, at jeg skubber ham. Så vi kører her. 75, jeg skal slå. Jeg tror på det. Et forsøg. Kom så, vi kan gøre det her. Vi kan gøre det her. Ej, fuck, det var tæt på. Jeg skal en ommer. Okay, du får en ommer. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 18. Jeg har det stadig. Fuck mig. Altså, jeg blev så bange, at jeg væltede, fordi du havde ingen idé om, hvad du lavede med. Det er det mest kontrollerede simulering, jeg nogensinde får se. Sean, kom her. Du vinder. 2-1 i challenges. Tillykke med det. Tak. Hvad har du at sige til det? Det var sejt. Var det sejt, haha? Okay. Var det fedt at være med? Ja. Nok på den. Det var en fornøjelse at have dig med. Men inden vi slutter, så skal du lige vise nogle skills. Du skal vise din bedste skills. Vise, hvad du har til. Vise, hvorfor at scouten, der sidder derude, de skal jeg hente dig. Vis, hvad du kan. Skal jeg vise, hvad jeg kan? Vis, hvad du kan. En stabil start der. Okay, os. Jeg kan være med. Lad mig høre, hvad der skete. Vi har pludselig ringet min telefon. Den har ikke ringet i hele dagen. Nu er jeg bare ude i forretningen. Kan jeg lige vise den her, hvor jeg får den op på nakken? Jeg gør det. Har I filmet? Det har vi. Hvad laver I for nogle challenge? Vi har lavet crossbar. Op på nakken. Ned på jorden. Penalty og turnering. Fedt. Lige på jorden, op og tage nogle armbånd i. Jeg kan bare lige herhjemme. Alright gutter og gutinder, det var videoen. Sean, hvad synes du om det? Var det fedt at være med? Det var rigtig fedt. Det er jeg glad for at høre. Jeg har tabt jo overall, men det er jo ikke noget nyt på min kanal. Jeg taber stort set altid min egen challenge på min kanal. Men i hvert fald, hvis I kender Sean, så laver han både for det meste Instagram. Du laver ikke så meget YouTube, gør du det? Nej. Ikke så meget, men der er i hvert fald link i beskrivelsen til ham. Både Instagram og YouTube, så gå ind og følg ham. Og så igen, Sean, tak for at være med. Tak for at være med. Selvfølgelig, og ses bare igen i morgen, når der kommer en video ud. Vi ses alle sammen. Hej hej.